Bitte mal Feuer, Jeg skal bare holde øje med dig. Jeg skal bare holde øje med alle sammen. Det er ikke det, vi snakker med. Vi skal ikke holde øje med alle sammen. Så vi skal du med ham. Det gør jeg ikke. Nej, men jeg kigger alt, hvad jeg kan. Jeg kan ikke gå til kære. Det er bare sådan, at vi bare har været der opmærksom på det. Jeg er det bedst, jeg kan. Ja, det er der. Ja.